Oh! Der er død. Det var den, der ramte mig. Oh! Hvor var vi? Der er jeg. This way! Ja, jeg er indgang. Nej! Der er ikke noget, der er ikke noget. Der er ikke noget herovre. Men der er en nøgle. Men der er altså ikke noget herovre. Oh my god. Jeg var så lige ved at falde ned for det der. Lootbox. Det er ikke en god idé for mig lige nu at pisse den der. Hey! Au! Au! Ja, det var fedt. Den blev sur. Ja, jeg gjorde den vist. Men mit spørgsmål. Men S står for save. Hvad står for B? Står det for bio? Ja, hvad? B for står for hvad? Står for beware. Hvad var det? Du synes ikke, du er så sjov. What the fuck? Det er helt tændt igen. Du er simpelthen en kæmpe stor fucking bøf, du er. Fucking. Slår dig ned med en skovl. Nu er det jul i Angora. Isa? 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 Jeg så en låge, der lukkede. Ud og skruer. Ah, det skal vi ikke. Jeg så en låge, der lukkede. Hvad? Nu er det jul. Vi skal med. I Lise Company. Så skal vi fandme ud og score. Ja, det skal vi. Fordi ellers dør vi i morgen. Åh nej. Nej. Mathias. Der er en edderkop